Når jeg skal huske at sige, at jeg ikke er noget særligt, så beder jeg også hele tiden på hænder, jeg lægger ting ud og kommer i forskellige digitale vinkler og bliver hacket af ondt og godsind og sådan noget. Man skal bare vide, at jeg skal nok lade være med at prale med det, men så lægger jeg altså de her billeder ud, ikke også? Og så var det bare, det ved jeg ikke. Hvad var det egentlig for noget af det der? Nå, men det ved jeg ikke, det var så et eller andet. Jo, det var, ja. Det var lige de sidste dage, hvis man må kalde det der. Altså, jeg mener, inden vi flyttede fra København, ikke? Det var ikke, det var meget hyggeligt, men det var sådan lidt. Men nogle gange man er nødt til at rykke pille dem op, ikke? Og sådan. Det er som om, man bare bliver sat ned på. Altså, det er så mundet ud i en livslang kompensation, og de skal bekræftes hele tiden og sådan noget, ikke? På alle mulige mærkelige måder. Jeg ved godt, det er jo ikke alle, der sådan lige sådan, synes, bryder sig om den stil der, sådan. Kunne du ikke tænke på noget andet, ikke? Men nej, det bliver meget sådan, så det er hele tiden bliver føler sig overset og udnyttet, og så bliver man også vred på andres vegne og sådan noget, men det er jo, man prøver sådan lidt kørt rundt, det er jo, der er mange spændende steder, som man måske ikke lige, som man måske alle mennesker måske ikke lige er så klar over, hvad der egentlig findes. København på den måde, det er jo ikke sådan, ikke fordi jeg tror, at folk kun ser Amalienborg og Tivoli og sådan et eller andet. Sådan. Nu skal jeg også lige være sød, ikke selvfølgelig, men det ved jeg jo også godt. Det er jo ikke det, men turister og sådan hvad der egentlig er, at man kunne leve med. Det er så det her sådan sted her, hvad den nu hedder, og Karls Minde Kulturhus og sådan noget, med kjolesamlingerne. Det er bare sådan ligesom, men altså det er jo ikke, hvis man ikke kan få sige noget på nettet, uden at tænke på, om man har mørk ret under øjnene, eller læbestiften sidder forkert, så fordi jeg oven i alt det der, så er jeg, selvom jeg er socialt retfærdig, så er jeg alt for forfængelig og kritisk omkring. Altså ikke kritisk, fordi man kan ikke være for negativ om sig selv, altså du er sind i dag, men for først sådan optaget, hvordan jeg ser ud i forhold til, hvor seriøs jeg prøver at være, så det bider sig selv lidt i hele. Så det er lidt dobbelt. Nå, men det var så det, ikke også? Så vi lige går lidt tilbage, hvis der er noget, man ikke lige har fået set, ikke? Så har vi den lige en gang til. De sidste par dage. Hvad skal tage på alt det? Kat, nå. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede, hvad det var. Det var bare boligen, det var bare i lejlighederne også. Min kjolesamling, så det var så Karens Minde Kulturhus, ikke? Men god sådan folkekøkken og øllokale, der var med sådan selvfølgelig med patientur. Og jamen, så bare, ja. Jeg er så stresset, når jeg laver det her. Det er som om, det går hele tiden. Det kan hele tiden bare gå galt, ikke? Og så sådan ligesom, skal bare. Jeg kender ikke computeren endnu, så den, det der med, at den hopper væk fra det, så skal jeg finde det igen, så bliver min tålmodighed sat på prøve, ikke? Den skal man jo også have i dag. Der er ikke. Det var så, ja, det var så det, der hedder Riffen, ikke? Det var det, der skiftede papir ind ud, jo. Ja, sådan er det. Det var jo så en her kunstnerisklejlighed, men det må man jo se her. Jeg kendte det også, eller hvad? Der er jo ikke ret meget af København, det er mest bare af mig selv, jo. Mig og mig, og så et af mig. Nå, men det var så det, jeg simpelthen vil finde noget, der er lidt mere spændende end bare mig. Så, det var jeg kommet.